han sig intens på armen. Mina modstod trangen til at gøre det samme. Hendes søndervaskede hud kunne ikke tåle at blive kradset med negle. Det spurgte jeg faktisk ikke om, sagde hun og sank en klump. Jeg skal i øvrigt mødes med Loke her bagefter, sagde Vincent. Vi skal ud til entomologen for at se, hvad vi kan finde ud af om selve billerne. Ja, han blev henrykt som lille barn juleaften, da jeg ringede til Milda og spurgte, sagde Julia. Hun strøg hænderne hen over sin blæser. Heller ikke hun virkede helt upåvirket af emnet. Vi kan vist godt være tilfredse indtil videre, sagde hun. Bare én ting til. Hun rømmede sig et par gange. Apropos henrykt som et lille barn juleaften, så har jeg arrangeret nogle julegaver til trillingerne. Hun så over på Peders tomme stol. Og en kurv med juledelikatesser til Annette. Alle, der har